Hej og velkommen til Status, hvor vi en gang om måneden cirka toucher base og får en status fra de personer i FC Københavns univers, der betyder noget. Det er PC, Lau, Sune og Næs, sådan har vi defineret det i hvert fald. Og tak for invitationen, Jakob Lausen. Du har inviteret os. Hvor er det, vi sidder? Jamen, vi sidder over i en af vores nye restauranter, vi har bygget, som er en hospitality-restaurant, hvor nogle af vores faste partnere sidder. Og så er der også en af de restauranter, vi bruger til det, der hedder Matchday Hospitality, hvor man kommer ind, hvis du kun skal være her til en enkelt kamp, så er det sådan en restaurant, hvor du kan købe et bord eller en enkelt plads til det. Og forklaringen er også, vi kunne sidde alle mulige andre steder, men vi er i gang med at bygge kontor om i øjeblikket, så mit eget kontor er ikke eksisterende. Så derfor tænker jeg, der var også lidt fredagsstemning ved at sætte os ind i en restaurant med fadelsanlæg. Og der er jo sket vanvittigt meget omkring klubben, hele virksomheden faktisk, Parken Sport & Entertainment, det sidste stykke tid, fordi i den her uge, som vi går ud af nu, vi optager fredag, har der været afholdt generalforsamling, og en masse af de temaer, vi gerne vil tale med dig om, er drøftet der. Men hvis du lige træder et skridt eller nogle måneder længere tilbage, hvad er så status på den kommercielle del af Parken og FC København for øjeblikket? Jamen, det er jo et meget bredt spørgsmål, så jeg plukker noget ud, der kommer, og så undskylder til de områder, hvor jeg sikkert glemmer det, når man ikke har forberedt det her. Men hvis du tager de allerstørste parametre, jamen, så har vi en rekordhøj sponsoromsætning. Man er tilbage til et niveau, der er langt over før covid. Vi har rundet 100 millioner kroner i entréomsætning for første gang i, ja, gået fra i nogen klub i Skandinavien nogensinde har. Og vi sælger flere trøjer, end vi nogensinde gør. Det kulminerede så i lige før jul med at lancere, eller få underskrevet, de blev så lanceret i januar, de tre store aftaler, som også henholdsvis Unibet, Adidas og Carlsberg, som ligesom kom på plads, som giver et langsigtet fundament under klubben. Mm. Og det er nogle markante aftaler. Jeg er ikke i et sekund i tvivl om, at de tre aftaler er de tre største aftaler, der er i dansk fodbold. Så dejligt at positionere os der. Og hvis man så ser på Parken i det hele taget, så var der 1,2 millioner gæster sidste år i Parken. Det var et fuldstændig vanvittigt tal, der har jeg hørt fra vores hushistoriker Torkild Forsdal, at der var et eller andet år i 50'erne eller 60'erne, hvor man var deroppe også, men der havde man, hvad var det, han sagde, 96 fodboldkampe det år. Og jeg nægter at tro på, at blinde så også stod lige så flot, som den gør. Gjorde den stensikker ikke. Ja, den gjorde nu. Og så den sidste ting, jamen, det er jo også vores udlejningsforretning herinde. I form af kontorlejermål, vi har 0, det kunne man også læse ud af et regnskab, der er 0,0% tomgangsprocent, det vil sige, alt er udlejet. Vi har base for landsholdet herinde, og vi har også mange koncerter. Og sportsligt har man jo også, ikke? Vi har også haft et sindssygt stærkt sportsligt år. Ja, man prøver, og ting hænger sammen. Ja. Så der er jo ikke nogen, der kunne ønske sig bedre timing, hverken for at have mange gæster herinde, men heller ikke for at skulle... det er jo heldig uheld, at vi laver et historisk godt sportsligt år samme år, som man har tre aftaler, som har udløbet samtidig. Ja. Fordi rent logisk, så ønsker man jo ikke at have tre så store aftaler, der har udløbet samtidig. Fordi de ikke indgår på samme tidspunkt. Men så det var så heldig uheld, fordi det er ikke en optimal situation, fordi det tager utrolig meget tid. Så det er sådan i den meget, meget... overordnet betragtning, så er det det. Vi har stadigvæk det kommer vi nok også ind på, men et stadion af ældre dato, som trænger, og det man kan sige, det er en af de glæder, der var i 23, var også, hvordan, når vi spørger på sådan noget tilfredshedsundersøgelser og andre ting, at folk går faktisk, de går ikke jublende lykkelige hjem, men de går gladere hjem, end de gjorde for et år siden og for to år siden, og noget gladere, end man gjorde for fem år siden. Og det har jo ikke kun noget at gøre med, om toilettet er godt, det har også noget at gøre med, hvordan stemningen er, og hvordan spillet er. Det er et samsur med andre ting, men når man over en periode på nu 5-6 år kan se, at det sniger sig i den rigtige retning, så er der i hvert fald nogle tendenser, vi stoler på, ikke bare tilfældige. Og hvis spillet er dårligt, så skal I jo klappe jer selv på skulderen, hvis folk går glade hjem. Jo, men man skal faktisk der er nogle kampe, hvis man taber til Rijeka, der var der ikke tilskuer, han vi kunne spørge, men så er det givet, at så vil sporten også påvirke, men vi kan stadigvæk godt faktisk have en tæt på rekordgod afvikling, selvom man spiller uafgjort mod Silkeborg eller hvad det er, hvis alt det andet er klappet og vejret er i orden. Og, altså, der er mange faktorer. Man skal ikke se det her på enkeltkampe. Vi taler altså ikke om øjebliksspillet her. Nej, det skal man se som langsigtet tendens. Ja. Men når vi også snakker om, hvad er den kommercielle status i, så er det jo vigtigt for os, at folk går glade hjem. Så på jævn dansk, 23, det har været et forbandet godt år. Det har været et forbandet godt år, og det er også derfor, man står på en generalforsamling, og samlet set også kan præsentere et rekordregnskab. Ja. Og så er jeg glad for, at man,
at man også fra en ejerkreds og en bestyrelse finder, at det er relevant at bruge ikke uvæsentlige mængder af de midler på at, på at investere videre i forretningen. Så det er jeg glad for jer. Nu nævnte du parken, og noget af det, som, som jo har optaget mange, ikke kun lige omkring generalforsamlingen, hvor I også kom ud med nogle meddelelser, det er B-tribunen, som I har bøvlet med et stykke tid. Kan du give en status der? Vi diskuterede inden OG og jeg, men jeg synes, det er relevant, fordi det fylder meget for, for mange. Ja, men det kan jeg godt. Hvad hedder det? Sådan, det går jo ja, et over to måneder tilbage, må det være nu, siden at vi målte. Og der målte man for første gang i 3 år, og man målte for 3. gang, så det vil sige, det er over en 6-årig periode, man har målt dem her 3 gange. Og der har man så en situation, hvor at, man på en enkelt af de målinger i få sekunder kommer over den grænseværdi, man er godkendt til. Og det gør så, at man starter hele det her projekt. Sådan et projekt ved man godt, når man starter, at det ikke noget, man lige løser på en eftermiddag. Det er jo utrolig store mængder tegningsmateriale og tegninger og beregninger, man skal igennem. Det er en stor bygning. Det, der er nu, det er, at vi arbejder på, hvordan at man kan få sikret den her godkendelse til den nye anvendelse. Så basalt set, så er vi heldigvis klogere på, at det her ikke handler om tilstanden, det handler om anvendelsen. Det handler om, at det her stadion ikke er godkendt til, at 8.000 mennesker står og hopper i takt. Og hopper i takt over en længere periode. For at med en risiko for, at der kan opstå det, der hedder en egen frekvens, så tribunen simpelthen kommer i svingninger. Det er en teoretisk tanke, men den teori har jo også et eller andet matematisk regnestykke bag sig, så det skal man selvfølgelig sikre, at hvis man skal have det godkendt, at det ikke er at det slet ikke er en teori, at det bare er noget, som sådan er det ikke. Mm. Og det seneste, der har været nu her, det har været, at man har gennemført 380 hoppeforsøg. Jeg nævnte det, for jeg har den anden dag også. Det er ret komisk. Det er rugbylandsholdet, eller rugbyholdet, faktisk tyrene var landsholdet, men det er i hvert fald et rugbyhold af mænd af en vis størrelse, der har stået og hoppet i takt. Og det, man så gør, det er, at man starter med at hoppe en. Hvor hurtigt kan du så hoppe? Bang, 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 bang. Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Mm. På et eller andet tidspunkt, så kan du ikke hoppe hurtigere. Så gør du det med 2 mennesker, og så skærer du simpelthen op. Mm. Så hvornår er det, at folk ikke kan hoppe i takt mere? Og det holder man så op mod en eller anden EU-norm, som er, det kan du altid bare få det godkendt til. Mm. Men det kan du så bare ikke, fordi den er så vanvittigt restriktiv. Og den siger, hvis du bare skal have det godkendt på den måde, så svarer det til, at 8.000 mennesker står og hopper 3 gange i sekundet over, jeg mener det, 45 sekunder, og rammer den inden for et millisekund hver gang. Bang, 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 bang. Og det tror vi, at vi kan modbevise, at det ikke er tilfældet. Mm-hmm. Og det er så det, vi får konklusionerne på her om 14 dage. Og det danner grundlaget for, hvor meget skal det eventuelt forstærkes for at få det godkendt. Jeg har faktisk hørt flere, som mange gange har spurgt, hvorfor kan man ikke bare hoppe ned og så have et forbud oppe? Kunne det have på nogen som helst måde lavet sig gøre? Nej, men der er, det handler mere om, det er ikke neder og øvre. Det, der er med neder og øvre, det er, at det øvre er sværere at løse, fordi at det er en anden type konstruktion, ja. Hvor neder, der er det rimelig lige til, at man forstærker noget nedunder. Men det handler om, hvor vi har målt, at det ligesom kunne være over den grænseværdi, det er typisk der, hvor der er de største spænd. Og spændene er jo lige store på øvre og neder. Mm. Så det er mere bare, at løsningen er mere kompleks på øvre, fordi at den er bygget på en anden måde, hvor på neder, der er det rimelig lige til. Mm. Men så det, vi gør i øjeblikket, det er, at vi er i gang med forhåbentlig at dokumentere, at vi ikke, at vi kan bevise, at de her folk, der kommer på et stadion, i tilfælde her af rugbylandsholdet, ikke kan hoppe så hurtigt i takt som 3 gange i sekundet. Og det var jo også lige inde på det med hastighed, for mange har jo spurgt, da de så det interview, jeg lavede med dig efter generalforsamlingen, hvorfor det med hastigheden? Vi hopper jo ikke specielt hurtigt, men det er fordi, det scenarie, man er bange for, det kræver noget hastighed. Ja, men det er jo virkeligheden for, at hvis det er jo handler om, hvis der skal komme det der egenfrekvens eller selvsving, så er det, at hvis du rammer nogle visse frekvensgrader, ikke under, ikke over i virkeligheden. Mm. Så, og det er jo ikke, det er jo aldrig målt det, men det er jo ikke, så det er jo ikke et spørgsmål om vi tror, det sker. Det er et spørgsmål om, vi skal have godkendt, at det, at vi kan leve op til det. Så det er ikke sådan det er et projekt, hvor der primært er panik er et forkert ord, men primært frustration over, at det er så komplekst, og det tager så lang tid. Jeg tror ikke nødvendigvis, at det bliver jeg tror ikke, at det bliver et byggeprojekt, som varer så lang tid, når først det er, så jeg tror, at regnestykket kommer til at tage længere end byggeprojektet. Men det ene er afhængigt af det andet jo.
Så om 14 dages tid, der har vi et svar på det. Så skal I lige analysere det først. Ja, det er... Ja, det tager ikke en eftermiddag. Skal vi sige 10 dage? Så noget ultimo maj-agtigt, der man begynder at kommunikere. Der igen, det er meget svært at vide, hvordan man vil kommunikere om produktionen, man nu ikke har set. Men vi får svar på den der vibrationstest, slags hoppetest, som har været en hjørnesten i den her måde, at vi ønsker at løse det på. Hvad har du som direktør savnet ved, at man ikke har haft den stemning herinde? Jamen, jeg synes jo, at starte med det, jeg faktisk vil tage positivt. Jeg synes faktisk, at en sektion er blevet markant bedre i de her lande år til at bruge halsterklæder koordineret, bare for at tage det eksempel. Jeg synes, der opstår nogle nye ting, så selvfølgelig savner man da at gå videre fra en Galatasaray og være foran og kunne sætte en tsunami på eller et eller andet. Der havde vi nok testet stadion til max den dag, vil jeg tro. Det kunne man godt forestille sig. Men vil også glæde mig over, at når vi så kommer til at kunne hoppe igen, at man så også har brugt tiden på at udvikle nogle andre ting, som gør, at man kan have endnu mere kolorit og stemning herinde. Skidespændende bliver det i hvert fald at se, når der kommer et svar på lang tid, skal vi så regne med, at vi kan, for folk kan hoppe igen herinde. Jeg har en anden ting, som der virkelig har været, på under, det er hjemfaldspligten. Ja. Kan du ikke lige prøve sådan bare kort og forklare, jeg ved ikke, om man kan gøre det kort, men hvad en hjemfaldspligt egentlig går ud på? Ja, altså først og fremmest vil jeg rose antallet af FCK-fans, som faktisk har sat sig ind i det. Jeg vil tro, at vi er den fangruppe i verden, hvor flest ved, hvad en hjemfaldspligt er. Men og det er der så også en god grund til. En hjemfaldsforpligtelse eller hjemfaldspligt er i virkeligheden, at man har bygget det her stadion i forbindelse med, at det var tidligere hed det driftsselskabet af Idrætsparken. Ja. Og det var så Gefion, der skulle bygge det her stadion op. Og der på daværende tidspunkt kender jeg ikke lige, hvorfor det blev en hjemfaldspligt, men typisk har man stået med en ting, enten har kommunen ønsket at fastholde grunden, eller også så har man ikke kunne finansiere, hvad grunden var oven i et byggeprojekt. Ja, for Idrætsparken var kommunal. Idrætsparken var kommunal, ja. Så da man bygger parken, som vi kender den i dag, der gør man det på en grund, som man ikke ejer i byggeprojektet. Ja. Og når man ikke ejer det, så skal man jo aflevere det tilbage på et tidspunkt. Ja. Og dengang, der havde man så lavet en aftale om, at man skulle aflevere det tilbage i, var det 40 eller 30 eller hvad det var. Men der var allerede defineret en tilbagebetalingsoption. Så det var ikke den her matematiske formel. Det kostede 1 million eller sådan noget. Det var nogle andre beløb, vi snakker om. Ja. Så den vidste man allerede fra dag 1, at den skulle man jo kalde på et tidspunkt, og den var defineret. Ja. Og det der så er, det er, at det her er jo ikke et parkenting. Det her er en meget dansk ting dog, men det her sker mange steder på rigtig mange erhvervsejendomme. Mm-hmm. Så det her er jo noget, der findes rigtig, rigtig mange steder i byen. Ja. Og derfor så er det er jo løbende, at folk kommer tættere og tættere på de her grænser, de har på, hvornår man skal aflevere tilbage. Jeg tror ikke, at der er nogen, der sidder inde på kommunen og sidder og tænker, ej, hvor vi glæder os, at vi får stadion i 2060, som vi skal til at drifte. Og det var også en grund til, at man ville af med det tidens morgen. Mm. Så selvfølgelig ligger løsningerne derude, men det er jo stadig det faktum, at før det løs, så er der jo ikke en løsning. Mm. Så lige nu her, som det står i dag, og som det stod også før vi i torsdags havde den gode melding inden fra torsdag, ikke i går, men i sidste uge, havde den gode melding fra Københavns Rådhus, så skulle vi aflevere det her stadion tilbage i 2060, og der var ikke mulighed for at forlænge det ud over 2060 for det nuværende. Nu har man så åbnet op for, at man kan forlænge det 70 år fra i dag, og det vil så sige, det er så til midt i 2090'erne. Ja. Det er en god nyhed, fordi muligheden forelå der ikke for en uge siden. Hvor god en nyhed det er, kan vi selvfølgelig ikke forholde os til, før vi kender prisen, men jeg kan også godt sige, at det er også et projekt, som fra sidste uge til den her uge er blevet prioriteret noget op i forhold til, hvordan man så udregner den pris. Men det er en meget, meget, meget vigtig forudsætning, også for at vide, hvordan man bygger projekter af den her størrelse. Når man snakker skøjtehalsgrunden, jamen så vil det jo, hvis man skulle lave et projekt, hvor der også indeholdt det, så vil det jo højst sandsynligt blive den samme konstellation, at der er en eller anden hjemfaldsforpligtelse på det, fordi at jamen, det giver sig selv. Den her grund midt i København er mange penge værd. Er det en del af planen inddrag? Det er i hvert fald noget, hvor vi og Københavns Kommune har set hinanden i øjnene, og så sige, at skal vi gøre noget i området her, så skal der ikke ligge en grusbane derovre. Så det, der rent praktisk har været sket, det har været, at vi har drevet et projekt, hvor vi har tegnet på, hvordan den grund kunne inddrages sammen med parken. Sammen med DBU, ikke? Tidligere. Sammen med DBU har også været en del af den proces. Københavns Kommune har så gjort det samme. Mm. Og nu ligger der så to skitsetegninger af det. Og
Det er klart, at vi har nogle lidt andre ønsker end de lokale klubber, atletikklubber og gymnastikforeninger i området, men kan de to planer så samkøres på et tidspunkt? Det er så det, man skal vurdere i forhold til det her. Men det er klart, det er jo noget helt andet, end når vi snakker 100 millioner kroner til, til en opgradering af det nuværende herinde. De to ting og timing er jo et fuldstændig tilfældigt. Vi skrev første draft på den anden nyhed for 3 måneder siden, og der anede vi jo ikke, om kommunen vil gøre det ene eller det andet. Så jeg tror, det er vigtigt. Der var nogen, der reagerede til mig, så siger, så kommer der en hjemfaldspligt, og i øvrigt tror man nærmest også nogen, at vi allerede har den. Ja. Det er jo bare muligheden, der er opstået. Og så det her, at nu tager vi fat i noget af det efterslæb, som er tydeligt for enhver herinde, og begynder at arbejde på det. At de to ting er uafhængige. Den kommer vi til, renovering af parken. Så vil jeg ikke lave nogen spoilers. Men ja, David, har du? Jamen, jeg tænker bare, fordi der opstår jo tag du bare det. Okay, fint, fordi en af de ting, som man hører, når man får muligheden for at forlænge hjemkaldspligten, det er, at man skal ud og lave et regnestykke på, hvor meget det vil koste. Og der tør jeg ved på, der sidder jo med nogle kalkyler derinde, siger, hvor meget må det egentlig koster det her, før det er interessant for os. Er det noget, du på marginalvis kan løfte lidt slør for? Jeg kan løfte slør for, at du har ret i så vidt, at hvis det beløb er for højt, så kan det jo stadigvæk ikke regnes hjem, det man godt kunne tænke sig at gøre. Mm. Så det ligger jo, hvad vil sige, tæt på kronen for kronen. Og der kan man sige, Københavns Kommune, de har historisk set ved Idrætsparken nægtet, de skal ikke ind og drifte den her. Det er vel også en faktor, som spiller i den grad op på vores plusside. Jo, altså det kan man sige, hvis man ønsker at have et nationalstadion, så for mig der er det lige så meget også det der signal, at når vi bliver brugt som det eksempel, som bliver fremhævet det her, der er jo to ting i det. Det ene, det er jo signalet om, at nu kan det lade sig gøre. Mm. En ting er, at det kan lade sig gøre, hvis ikke du kunne få en ny lokalplan, så kunne du ikke bygge alligevel. Så det ville jo være mærkeligt, til de signaler, jeg hører derindefra, det er selvfølgelig, at når vi bliver brugt som eksempel, så har de jo nok også en forventning om, at skal vi sætte det her fornuftigt ud, og kan man gå den her vej, så vil det nok heller ikke være dem, der holder tilbage på, at man også skal kigge på en lokalplan for området. Mm. Fordi ellers så, det ene kan jo ikke uden det andet. Fordi så det er jo lige så meget for mig, når vi bliver fremhævet der, så det er lige så meget det, jeg har fokus på, det er, at kommunen sender et signal om, at det også er vigtigt for dem. Ja. Og det er vi jo glade for at få de signaler. På trods af at farven på helt på toppen af Københavns Kommune, så er det selvfølgelig rigtig interessant. Men altså, da vi hører det her, det skal værdisættes og så videre, så tænker jeg, okay, der kommer der nogle ejendomsmalere ud, og så går der 14 dage-agtigt. Men det er jo en enorm lang proces, vi skal i gang med nu. Ja, jeg tror ikke, man skal forestille sådan en Jeppe K. ejendomsmalerproces her. Så jeg tror, der er lidt flere plusser og minuser. Men man taler om ultimo 24, og det kan sagtens trække ind i 25. Det er en lang proces. Det er en lang proces. Ja. Lige hvad timing er på det her, det er simpelthen også, det er for tidligt at sige, for at være helt ærlig. Mm. Vi fik den her melding for 7 dage siden, og har brugt meget tiden på forberedende generalforsamling. Og så, om det er jo ikke jer, der skal lave det arbejde, det er udefrakommende. Så vi skal først lige banke på og sige, det er vi interesseret i, og så stiller man nogle, siger man, det er dem her valuar, der ligesom er godkendt til at forestå det her, og lad os sige, at det nok er et punkt på næste bestyrelse. Altså, det flytter sig til et positivt punkt i forhold til, hvor vi kom fra nu. Men prøv at høre, Jacob. Altså, hvis det nu viser sig, at Københavns Kommune de bliver helt fuldstændig crazy, og I tager en vurdering af, det her det bliver simpelthen for dyrt. Hvad er der så alternativer? Jamen, så er der jo alternativet, at man forbedrer parken inden for sin nuværende matrikelskel. Mm. Okay. Altså, så det er jo stadigvæk, nu ligger den der 70-års mulighed jo derude, så du kan jo stadigvæk gøre nogle ting inden for de nuværende. Men du mener også crazy, hvis hjemfaldspligten den bliver for dyr, man siger, det kan vi altså ikke arbejde med. Ja, det den top, jeg vil komme til. Ja, det vil sige, indtil videre, så er vi jo stadigvæk indtil 2060. Ja. Men det er jo et scenarie. Jamen, det er da mere sådan, det man skal tænke over, det er også, sådan, hvis når man, du kan heller ikke, når der går nogle år ud i fremtiden, så vil du heller ikke låne et realkreditlån i 30 år, fordi at du kan ikke låne det ud over den tid, hvor du har det disponering. Ja. Det samme også på afskrivninger, på bygninger og sådan noget. Ja. Så selvfølgelig er det et hypotetisk spørgsmål. Det tager vi, når det kommer. Det gør vi. Noget andet, Jacob, som der har været talt meget om, og som jo også har lidt med Københavns Kommune og nabo og så videre at gøre, det er Fan Village, altså det er jo næsten hysterisk, hvad der er af projekter, der sådan lige kulminerer nu, men det er jo noget, I har brugt rigtig, rigtig meget energi på, og som ligger
fansene på sinde, og som der også kom en udmelding på lige inden generalforsamlingen, nemlig at I må droppe fanvillis. Kan du give en status på alt det der? Jamen, hvis man tager den status, der går faktisk helt tilbage til Carlsbergs så forrige forlængelse, det var de 19, må det have været, så vi er et år før corona, der forlænger Carlsberg sin aftale herinde, og de går af trøjen. Og det gør de af det fokus, at de vil have mere fokus på fandelen herinde. Og, eller fandelen, øldelen, hvad man kalder øloplevelsen herinde, eller drikkevareoplevelsen, skal man huske at sige. Og derfor så igangsætter man det her projekt, og så ligger det og ulmer lidt, man er i gang med nogle projekter rundt om, og så tager det fart i forbindelse med covid, cirka lige der, hvor Lars Bo kommer ind, og det er fordi, at det er der, man skal første gang også ud og have dem her donationer. Og der er man nok gået med nogle skitsetegninger, der var lidt for mange nogle skitsetegninger, uden at have dem afstemt med kommunen, og det ender med at volde nogle af de problemer. Ikke for at pege det ind eller andet sted, jeg har jo selv siddet rundt om bordet på nogle af de ting her, men det lykkedes i hvert fald, og det er jo meget naboerne, at bringe det på bordet ind ved kommunen. Og det er jo sådan, et system er. Når vi godt vidste fra starten, at der var visse ting, vi skulle, som krævede en dispensation til lokalplanen, så har vi fået nogle signaler om, at det bør vi kunne finde ud af. Det end of the day, det kunne vi ikke. Og det gør så, at vi har investeret, vi har brugt pengene, før at vi har dispensation til lokalplanen. Og bare lige inden man tror, vi er helt idioter. Vi har jo så fået en 13-14 gange, har vi fået sådan en midlertidig tilladelse til at gøre det. Så det er jo ikke sådan, at vi har arbejdet derude uden tilladelse de gange, der har været der. Så man har ligesom søgt per gang. Ja. Men hvis man skal gøre det her over 5 år, så kan du ikke have et scenarie, hvor du søger per gang. For der er jo også nogle ugers tid på det, og så kan du ikke nå det til den første kamp. Det er svært at planlægge langt ud. Det er svært at planlægge, hvis du hele tiden er afhængig af det der. Og så ender vi i en situation, hvor kommunen ikke ender med at give os den disposition til en lokalplan. Og så derfra, så er det jo rigtig svært, fordi så ønsker de heller ikke at give os de midler til. Hvad tænker du, da du får den besked? Jamen jeg tænker, det er da vildt frustreret over, og det for mig er det også, hvor det stadigvæk er svært for mig at forstå, det er, at ja, fanvillis er jo, det der var det smukke ved fanvillis, som ikke vi åbenbart er lykkedes med at kommunikere, det er, at det er et projekt, som prøver at strukturere det, der sker herinde før kampen, så at folk har et sted at få en øl, så de har et sted at samle sig, og de har et sted at lade vandet, og at man samler skrald ind bagefter. Så det vil sige, at fanvillis har aldrig været en større forretning, end at vi brugte nogle gange 110% og nogle gange 90% af omsætningen på at være gode naboer. Ja. Og det synes jeg jo er en god historie, det at bygge et hegn over ved siden af, så folk ikke kan gå ind og pisse over deres hegn og sådan noget. Så, men summer kører summarum, toaletter ind og ja, kører toaletter ind. Ja. Det må vi jo ikke nu. Vi må ikke stille toiletvognen op nu. Ja. Og vand løber ud, når det løber ind. Ja. Så der er nogle ting her, hvor jeg vil sige, det frustrerer mig mest, for jeg synes faktisk, at vi for langt de fleste af indbyggerne i området er blevet dårligere naboer ved, at vi ikke må de ting. Mm. Og det var også det, der var tænkt ind i fanvillet. Så er jeg med på, at der er nogle naboer, som en bestyrelse og nabo, som også har repræsenteret det her, som vil det anderledes. Og derfor så er det jo ikke det, jeg siger her, der blev diskussionen, da man ligesom skulle have det igennem. Så det synes jeg er ærgerligt, og også ærgerligt, at vi de intentioner, vi har i det, ikke er der enighed om, at det i virkeligheden er sådan. Altså, er Fælledparken ikke lige ved siden af? Kunne den på nogen som helst måde have været inddraget? Kunne man have gjort noget derovre? Fordi historisk set har vi jo mødtes derovre altså gennem 3 årtier inden kampe. Ja, for som fans må vi vel gerne mødes og spille musik og drikke bajer og sådan. Men når... Det må ikke orkestreres, eller hvad? Nej, du er også en gammel eventhest. Ja. Eller en eventhest, lad os bare høre, gammel på. Og det er sådan, at hvis vi som virksomhed leger Fælledparken derovre, og græsset går i stykker, så har vi 10 dage til at lægge noget nyt rullegræs på. Og det vil så gøre 10 ud af 10 gange, ikke? Ja, det vil det gøre, ikke om sommeren. Nej, okay. Så det vil blive en mudderpøl derovre. Ja. Så det der med at arbejde med en eventtilladelse, så for eksempel når vi sidste år havde en guldfest derovre, det er jo et kæmpe setup også med, hvordan at man rekonstruerer det og sådan noget derovre. Så derfor har det aldrig rigtig været en god løsning. Hvad med skøjtebanen? Den har stået tom lang tid.
Ja, det er jo så... Det er muligheder. Ja, men til visse event kunne man vælge at gøre det. Der er sådan nogle parkeringspladser, der er solgt, men vi kan ikke leve op til UEFA's krav for parkeringspladser til at spille Champions League, hvis ikke vi har de parkeringspladser. Okay. Så der er nogle... Og hvor fedt er det at fest på en grussti, ikke? Ja, det er måske det. Men bare en ting, som jeg også vil sætte... hvorfor træffer vi så den her beslutning om, vi ikke kan? Fordi at vi, kommunen sendte jo også de signaler, at man faktisk var interesseret i at finde en løsning. Vi synes så ikke, de forslag, de kom med, var særlig relevante, for de foreslog, at man skulle lave måske lidt mere eventområde i oppe bagved, nu peger jeg op mod D-tribunen. Udhold. Ja. Så det synes vi simpelthen ikke havde gang på jorden. Og det derinde er jo vores egen matrikel, så derfor var det mest oplagte for os. Grunden til, at vi så også vælger at sige, nu bliver det ikke den her omgang, det er, at siden 2019, der var der 13.700 tilskuere i snit i sæsonen før. Jeg tror, man endte den sæson med 17.000. Men man havde slet ikke det tryk på stadion, som man har i dag. Ja. Så det antal køer og andre ting, der var. Så det er også et projekt, hvor at, uden jeg må lyde som talsmand for Brumleby, men hvor trykket også er blevet større på området. Selvfølgelig. Ved, at der er flere mennesker. Ja, det er klart. Der var ikke en dobbeltdækker på sektionen. Dengang var der dele af kampen, hvor der kun var en halv nedre sektion, der var. Så der er simpelthen også et andet tryk på området i dag. Så jeg tror heller ikke, vi havde valgt den lokation, hvor vi startede forfra i dag. Men det er jo altid nemmere at træffe beslutningerne bagudrettet. Og det var bare ikke situationen i 2019. Nu har I så fundet, at I ikke må lave fan village, og der er nogle folk, der har doneret nogle penge, og dem vil I så betale tilbage. Hvorfor skal man bede om at få sine penge? Hvorfor ruller pengene ikke bare retur til dem, der har betalt dem? Det ved jeg faktisk ikke. Teknisk, der er jo ikke bare noget, du kan trykke på en knap. Det er en manuel proces. Helt lavpraktisk også bare det med at grave gamle e-mailadresser frem. Mm. Så vi har også lavet en formular, for der er jo nogen, der har skiftet e-mail selv dengang. Så vi har lavet nogle formular, hvor du ligesom kan udfylde, at hvis du har noget, så går vi ind og gør det. Men helt lavpraktisk, jeg tror ikke bare, at det er en manuel proces, hvor du simpelthen er ude og behandle hver enkelt af dem. Så man skal holde øje med sin indbakke? Ja, jeg vil så sige, at vi kommer ikke til at være fedtet med at sende, så det er ikke sådan noget med, at vi sender en ting, og så holder vi kæft og håber, at der ikke sker noget. Vi har faktisk en intention, og hvis folk ønsker det tilbage, så kommer det tilbage. Og jeg tror også, det mener jeg også, sådan er vi også, altså også med sæsonkort. Selvom folk siger, at vi har en intention eller en eller andet, så sender vi altså ret mange e-mail. Jeg får flere e-mail på alle de e-mail, jeg sender for meget, end dem, jeg sender for lidt, vil jeg sige. Selvom det der med at have et forhold til Københavns Kommune, og det kan svinge lidt i kvalitet og tempo, men hvis man kigger på, holdt op mod, du taler om, der kommer en markant større pres herinde, og vi rent faktisk ikke rigtig kan servicere med det, måde, vi egentlig gerne ville, så vil jeg også sidde som lille erhvervsdrivende på Østerbro og bare tænke, score, hold kæft, der må være mange, som tjener penge på FC København her omkring. Det må jo også være en ting, som Københavns Kommune siger, det er altså en kæmpe bidragsyder. Jamen, det er det da, du kan da, når vi, altså, prøv at tage en Silkeborg-kamp, nu gik jeg ned ad Østerbrogade bagefter, der var jo ikke én restaurant, hvor folk ikke sad på fortovene, selv med tæpper udenom, og det er jo tidligt på sæsonen, ikke? Altså, vi fylder bare lige Østerbro op 30 gange om året, der er der en kæmpe værdi. Hørte du nogensinde noget fra de folk? Ja, de er meget positive. Det kan jeg sgu da godt forstå. Ja, præcis. Nå, men vi har også begyndt til større kampe at tage nærmiljøet lidt mere i brug. Forstået på den måde, at vi også nogle gange booker restauranter ude i byen, og så kobler med nogle billetter, så folk kommer herind. Ja. Fordi at vi til Champions League-kampene for eksempel eksperimenteret med det, for at der har vi nogle, det er så meget partnere, som siger, at de godt kunne tænke sig at købe nogle ekstra billetter til de store kampe, fordi så vil de gerne have nogle kunder med fra udlandet eller andre ting. Og så løber vi simpelthen tør for kapacitet, fordi der er bare forskel på, hvad du ønsker til Hvidovre og Manchester City. Sådan er det. Tiden den løber lidt, men der er stadig lige et par punkter tilbage, Jacob. Renovering af parken er jo et kæmpe punkt, og vi ved nu, at der er jo sat et 60-cifret millionbeløb til side, og der tænker man som privatperson, det er voldsomt mange penge, og så kigger man på parken og siger, okay, de skal nok få ben at gå på. Men altså, hvad tænker du egentlig er relevant at tage fat på først? Jamen, jeg vil dele op i to portioner. Mm. Det ene, det er, der er noget efterslæb herinde, som ikke bare er et par år, men som også kunne have været lavet for mange år siden. Ja. Altså, der er sådan noget... det er eksempler. Det går vandrør, for eksempel. Ikke? Vandrør, tagdue, andre ting, som man siger, nu skal man kigge på det. Skydetaget skal skiftes en gang hver 10. år. Så der er sådan nogle ting der, hvor man siger, det eddermame ikke særlig sexet, andet end at det ville være virkelig, virkelig endnu mere usexet, hvis man fik vand i hovedet. Det er som at få en rødbehandling, ikke? Ja, præcis. Altså, så det er en del af den her øvelse. Ja. Og så den anden del,
Jamen, der synes jeg, den bedste måde at beskrive det på, det er, at apropos det der med, at vi har spurgt folk de sidste 6 år, hvor er det, at det er godt, og hvor er det, at det er skidt, så er et ret klart billede over, hvor vi skal sætte ind. Og hvis man bare tager det ud fra det data, der ligger, jamen, så handler det om de væsentligste touchpoint, det handler om indgangspartier, det handler om at få lov til at købe en øl, så handler det om, på nogle steder handler det om et sæde, og så handler det om at bagefter kunne komme af med det vand, der er kommet ud af den øl. Ja. Og det er så i virkeligheden, hvis du tager dem, og så når man måler det her på hele stadion, så ser det bare værre ud på øverne, det kommer ned. Ja. Det er, så det er, og så, hvis man bare skal tage det, for jeg synes, der er meget, meget relevante diskussioner her, for det er også blevet sådan lidt et åndssvagt folkekrav, hvis du spørger. Jeg tillader mig at være uenig med, med folkestemningen her. Mm-hmm. Jeg synes ikke, at varmt vand på et toilet er det vigtigste. Jeg er enig. Vi lavede et program i går, det panel, hvor vi har det op, ja. Hvor generelt set, der er flere, der siger, folk er faktisk ligeglade. Ja. Der er kun en, som er gerne vil have varme, men resten er ligeglade. Ja, og det er det, jeg mener. Så man skal passe på med at gøre det til et symbol for, om stadion er velfungerende. Ja. Der er altså topstadion til verden, som ikke har varmt vand. Ja. Der er ikke nogen hygiejne ting. Vi har bygget det her stort set nogen steder som et sommerhus. Mm. Så det er jo ikke en ret stor øvelse. Så kunne det jo godt være, at der var det kloge at lave et par toiletkerner, som så havde nogle andre faciliteter, og så måtte man så også forvente måske at have en lidt længere kø, hvis der var mange, der gerne ville benytte sig det. Ja. Lidt det samme med sæder. Nu synes jeg, at sædediskussionen er mere relevant, men der var en eller anden, der sagde til mig, at den første gang, man diskuterede, om sæderne havde den forkerte farve, var jo i 92, som man lige havde sat den på. Ja. Og på daværende tidspunkt havde det været verdens dummeste investering for at ændre en farve. Ja. Når man så alligevel skal skifte den, det er 32 år siden nu, så nu er det ved at være relevant. Ikke? Og det er det, jeg mener. Ja. Når man så alligevel skal skifte den, så skal man jo tænke over, hvad det er for en farve, det skal have. Jeg synes, nogle steder, der er sæderne et stort problem, og andre stederne er det ikke et stort problem. Så du tager en D-tribune, der er de også nyere, og så jeg tror, det som for os er vigtigt her, det er at bruge det rigtigt, fordi du har helt ret til din første point. Du kommer ikke til at få et spritnyt stadion for 100 millioner her, det giver sig selv. Ja, der er 800 toiletter, kan du bare begynde at gange op. Ja, der er 38.000 sæder, ikke? Der er 38.000 sæder. Altså, der kan du også blive 1.500 stykket, så, ikke? Så hvad hedder det, men det vigtigste her er, at vi, der er noget omkring øvre, som ikke er i orden. Ja. Altså, der er, selv frit for hukommelsen er der 8 kvindetoiletter på øvre sæ. Wow. Det er nok i underkanten til en eller anden Justin Bieber-koncert, eller... Ja, eller bare til en almindelig fodboldkamp. Eller bare til en almindelig fodboldkamp. Men der er jo nogen, hvor det så er omvendt, jo, hvor der så er endnu mere... Altså, ja. så der er noget her... Ej, nu kan det godt være, at jeg får nogle teknikere efter mig, det er 12, men det er en relevant diskussion, for der er sket meget tal, også på 30 år. Det er nemlig det. Og der kan vi godt se, at det samme, et af de andre største udfordringer, vi har, det lyder meget ilandsagtigt, men det er øl på øvre B. Den er simpelthen ikke dimensioneret til, at det antal folk, der drikker øl derop. Og der, altså, der får jeg sådan nogle mail efter hver kamp, sådan noget, hvorfor får jeg ikke lov til at bruge de penge, jeg har lyst til, agtigt. Eller det kan ikke passe, jeg skal drikke mig. Det er en bizarre måde, forhold til den infrastruktur, der er udtænkt for 30 år siden i et helt andet verdensbillede. Ja, og der var det jo ikke, den var ikke tænkt til, øvre har været underdimensioneret. Øvre hele vejen rundt har været underdimensioneret, fordi man ikke troede, man skulle bruge det så tit. Okay. Så når folk spørger, giver det overhovedet mening at bruge 100 millioner eller mere, og nu ser du over et par år måske nærheden af 250.000 på et stadion, som vi ikke ved, om vi får forlænget hjemfaldspligt på osv., så er svaret, at det er simpelthen ting, der skal gøres. Det er ting, der skal gøres, og så kan man jo også godt tænke det scenarie, at hvis man for eksempel begynder at skifte sæder på et tidspunkt, når man sætter det på et skinnesystem, så kunne det også godt være, at det skinnesystem kunne fungere et andet sted. Altså, så er der jo visse ting her, hvor man gør, men det er klart, at hvis du skifter en tagdue, jamen, så er der noget af det, der vil være en... Det vil nok ikke være verdens bedste investering, hvis du går i gang med noget andet. Men igen, nu står vi og forholder os til, at vi skal kigge på en hjemfaldspligt. Men når det bliver, så er der noget lokalplansarbejde. Så er der noget... Altså, det bliver også et langt projekt, og vi kan ikke stå stille i mellemtiden. Og det er også for at sige, der er vigtigt at sige her, det er, at vi jo også er et sted, hvor at vi gør jo det her for egne penge, vi har tjent. Det er jo ikke investor, der kommer med nye penge. Der har ikke været mand med kassen, har ikke været forbi. Vel? Nej, vi har ikke været i banken for at låne til det. Det er jo fordi, at man har lykkes med det, man har sat i gang, særdeles også på det sportslige de sidste par år, så at kassen er blevet fyldt, og vi skriver altså kun 2 år og 3 måneder siden, vi havde den sidste nedlukning med corona. Ja, ja. Og det er bare, jeg ved godt, at der kan være noget utålmodighed og andre ting her,
Jeg synes faktisk, at den måde, man har vendt det her rundt på, og det gælder altså både på banen og på kontoret og på tribunen, den er fuldstændig fænomenal, og det siger meget om, hvem vi er. Lige nu er der rigtig mange, som er uenige med dig med, at vi har ventet spilmæssigt. Men ja. det er en helt anden snak, og den tager vi ikke af. Jeg vil bare lige sige, fordi jeg får jo tit det der at vide. Jeg sidder jo meget, meget sjældent og kigger på, hvad der skal ske næste uge, så passer jeg ikke med job. Så jeg prøver hele tiden at kigge ting i længere perspektiv. Og derfor så tager jeg nu den lettere kaleidoskopiske, hypotetiske krystalkugle frem og siger, nu er hjemfaldspligten, den er på plads. Altid. Jeg kan allerede høre, at jeg ikke kan lide det spørgsmål. det kan du godt, fordi jeg vil egentlig gerne høre, hvad man drømmer om. Nu er hjemfaldspligten, det er på plads. Ja. Og hvad kunne vi så som klub godt tænke os? Rigtig mange taler om, der skal en større kapacitet til. Andre, de har nogle helt andre drømme. Hvad drømmer du om? Jeg drømmer klart mere om bedre faciliteter, før jeg drømmer om større kapacitet. Mm-hmm. Og det gør jeg af den årsag, at vi skal. Det er klart, hvis vi sidder her og har den her snak om 5 år, man fortsætter med at have afviklinger, som vi er, hvor der er udsolgt til Lyngby og andre ting, så kan det godt være, at man skal til at tænke det, men min hukommelse husker også bare 13.700. Mm-hmm. Så vi skal stabilisere os. Jeg tror på, at der er et rum for et udsolgt hold ala FC København, også på et lidt større stadion, men hvornår er den rigtige timing til det? Ja. Jeg drømmer meget mere om, at faciliteterne bliver state of the art. Så der skal være mere lækkert herinde? Der skal være mere lækkert. Der skal være det serviceudbud, du forventer. Ja. Det går ikke, at folk ikke har lyst til at gå på toilettet. Det går ikke, at man ikke kan få det, man har. Men man må også bare. Jeg drømmer også om, at folk kommer til at leve med visse kompromiser, fordi at vi vælger at ligge ind i byen. Ja. Sådan er det jo. Ja, men det er, fordi du kunne. Jamen, det er en helt anden snak også omkring tierne, fordi der er mange, som gerne vil det ene og det andet. Nogle vil ud af byen, og andre vil blive, osv. Ja. Den skal vi slet ikke ind på. Men jeg tror, det er vigtigt, fordi at min drømme ville være anderledes, hvis jeg startede på en mark på Amager. Altså, så vil du tænke det. Klart, så vil du det tænke også udeområder, og apropos fanvildes andre ting. Det vil du skulle tænke anderledes. Det er så sjovt, fordi Amager bliver så tit draget ind i den her, og det er sådan noget, du kan ikke købe noget på Amager. Altså, det er fredede områder. De der arealer, de eksisterer faktisk ikke rigtigt. Men det er en helt anden snak. Nu fik jeg fat i en, der står fra mig der. Lav, lige til sidst. Når vi kigger på alle de ting, der trods alt sker, fordi der har virkelig været kåb, og der kommer til at ske meget de kommende år. Men Lars Bo Jeppesen, den tidligere direktør, han lancerede noget, han kaldte Always On, og det blev skudt ned, og der blev grint noget, og jeg var personlig tilhænger af ideen om, at der kan ske mere herinde. Der var også planer om måske, og det ligger jo så i en udbygning, biograf, hotel, whatever, men med den bygning, I har nu, når jeg herinde arbejder og sidder nede på fanmediernes lille rum dernede en lørdag eller en torsdag aften eller sådan noget, så er der jo stendødt. Der sker i grove træk noget i parken en gang hver 14. dag. Der er en masse mennesker, der arbejder herinde. Mm. Der kan også være arrangementer. Det kan også være, at der er en enkelt familie, der holder en konfirmation herinde i den her tid osv. Men i grove træk sker der ikke det store. Kunne der ikke ske noget mere ind i den her fantastiske bygning, som vi er rigtig mange, der elsker? Jo, det korte svar er ja, det kunne da godt. Men du rammer også en begrænsning i lokalplanen, når du rammer dem der. 65 dage, mener jeg, der står i lokalplanen. Så vi har 65 afviklingsdage herinde om året. Det er fandme heller ikke meget. Nej, altså... Men det er de store ting, ikke? Det er koncerter og... Nej, men det er også lidt lyder lys og andre ting. Prøv lige at samle den med Royal Arena, så, jo, du kunne godt... Vi kunne godt have en bridge-klub, der sad og spillede her. Ja. Altså, det kunne du godt. Men du kunne ikke sætte et anlæg op, som spillede lyd over x særlig højt decibel. Man kunne man ikke rette hotel- og natklubber og sådan noget herinde? Ja, hvis vi har nogle sportskvadratmeter, eller stadionkvadratmeter, så er der nogle erhvervskvadratmeter. Erhvervskvadratmeterne er der ikke nær så mange af, som er de andre. Ja. Og dem kunne du godt bruge til noget, der var anderledes. Men så er det erhvervskvadratmeterne. Men så svarer det også til, at det er hvert andet erhvervslejemål ude i byen. Men David, bare lige for at tage den. Jeg er jo ikke uenig. Jeg vil også sige, noget af det, vi snakker om med, også med Københavns Kommune, når vi har den her dialog om, skulle man gøre det ene eller det andet, så siger vi også, det er jo også der, hvor vi synes, at en lokalplan skulle tage højde for det, fordi vi kunne have alle Københavns bridgeklubber siddende herinde i aften, uden problemer. Ja. Samtidig med, at der er alle mulige foreninger rundt i byen, der mangler lokaler. Ja. Men det tror jeg, man skal jo tænke over, at det er sådan, man ønsker, at stadion anvendt. Så selvfølgelig er det, og igen, ja, jeg har altid synes det var en fin tanke, at man skal bruge det mere. Det er jo sund fornuft. Så jeg vil sige, vi... En af de steder, hvor I virkelig bruger det mere, stop madspil. Fantastisk projekt. Mm.
Godt eksempel, ja. Det er rigtig godt eksempel. Er det en gang om ugen eller sådan noget? Ja, det er blevet... Vi har lidt... De har et kæmpe arrangement den 18. maj, ved jeg. Ja, vi har dem der, deres allerstørste, fire allerstørste arrangementer i landet. De er altid herinde, fordi vi har infrastrukturen. Vi er lidt ramt om sommeren, fordi vi ikke har kølefaciliteter, så der er faktisk mange ting, vi ikke må uddele. Ja. Så det er sådan lidt i perioder. Yes. Men det der til... Det der til, der er til jul og til påske, det er noget af det vildeste. Hvordan, også for medarbejdere, hvordan helt almindelige medarbejdere, hvad det er at være frivillig at få... Det er altså det, vi bliver byens hold. Ja. Der er vi virkelig byens hold. Ja. Ja. Lau, vi skal til at runde af. Ja. Du skal videre til et arrangement med alle medarbejderne. Lad os bare være ærlige. Det er fredagsbar. Det skal vi også. Ja. Jeg vil sige, desværre er det ikke alle medarbejdere, der går op til en fredagsbar. Nej, men direktøren gør. Og vi har en ambition om at komme igen om en 3-4 måneder, og der er der sket en hel masse. Der er vi blevet klogere på nogle af de her ting, fordi du har givet en masse svar, men det rejser også en masse spørgsmål. Og en ting ved vi, for det er vi selv. Vi er skide utålmodige som fodboldfans. Det er fair. Så selvom, og så kan du rode med butikken, hvor du skal have plads til 40.000 hver anden uge osv., og tingene er slidt. Tusind tak for din tid. I er altid velkommen. Tak. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.